4. Jeg skal på toilet. Ja, det gør jeg. Jeg kommer tilbage, Karl! Hvordan kunne du? Jeg gjorde det bare sådan. Så nemt var det. Lossos. Losers! Okay, godt. Nå. Og vi siger bare, at jeg ikke har set på. Vil du så skære? Vil du så skære? Ja, din bil står så derovre. Undskyld. Ja, godt, de står med det ikke. Jeg er mega klar. Jeg har været tisset. Nå. Goddag! Du får kaffe i dag. Har du kaffe? Nej, du har med. Nej, den har jeg. Jo, jeg har den derhjemme, men ikke. Sig mig, har du ikke taget den med? Og det vil vi aftale. Ved du hvad? Du er for nederen nabo. Du. Hey, hvad så var min på? Hey, vi kan tale om det. Ja, vi kan tale om det, hva'? Jeg har ikke godt. Må jeg ikke lave min sejlstats? Du ved, jeg lider højdeskræk. Du ved, jeg står op på taget af en højdeskræk. Det kan jo bruge til at smide. Jeg vil ikke have Tak fordi I gad at se med på den her video. Vi laver også flere af dem, tror jeg nok. Ja, det gør vi. Og så laver vi også en med nyheder. Altså, ikke en med det, men bare flere nyheder. Ja, flere episoder. Så, nej, vi laver faktisk alt noget andet. Vi laver... Ja, men det første, der står på listen, er også nyheder. Okay, men vent lige. Og det bliver vist alle ordbeskrivende uden jakke på. Her har vi Anders. Her har vi Tarik. Her har vi Thomas. Og her har vi
Ja, vi ses. Giv et like. Ja, ja.